Hvorfor må jeg læse på norsk? Mine elever spørger mig ofte om det. De tror læsning ikke hjælper, når man lærer norsk. Med læsning lærer du norsk raskere, og jeg forklarer dig hvorfor. Jeg ved, hvor vanskeligt det kan være at læse i begyndelsen. Mange ord er nye og gør dig usikker. Nogle gange trænger du mye tid for at forstå en tekst. Men lad mig fortælle dig en ting. Læsning viser dig mange nye ord. Det er vældig vigtigt. Når du læser, møder du ord, du ikke kender. Ofte forstår du dem gennem teksten. Hjernen din husker ord raskere, når du ser dem ofte. Du trænger ikke altid slå op i en ordbog. Nogle ord genkender du med en gang. Nogle lærer du efter 3 gange. Med hver bog lærer du mere. Ordforrådet dit vokser lidt efter lidt. Mange ord gentager sig i historier. Slik lærer du uden stress. Nye ord gør det lettere at snakke. Du kan mere præcist sige, hvad du mener. Også når du lytter hjælper det dig. Du forstår folk raskere. Ord er som små byggeklodser. Med få byggeklodser kan du bygge lite. Med mange byggeklodser kan du gøre mye. Læsning giver dig disse byggeklodserne. Det er en nøgkel til norsk. Læsning giver glæde og motivation. Det giver dig nye ord hver dag. Når du kender ord, lærer du også reglerne bedre. Læsning forbedrer grammatikken din. Du ser reglerne direkte i tekster. Du mærker, hvordan man kobler ordene. Hjernen din lærer disse mønstrene automatisk. Slik lærer du grammatik uden mye øvelse. Ved læsning finder du mange eksempelsatser. Hver sætning viser dig, hvordan man bruger ord rigtigt. Slik ser du ofte den samme reglen. Du trænger ikke lære den utenat, hjernen din husker den. Når du læser en historie, lærer du tidene. Du genkender, hvordan man skriver fortid, nåtid og fremtid. Du ser, hvordan man ændrer verb. Også artiklerne lærer du slik. Du mærker raskt, når man bruger en, eller et. Over tid vil du blive sikrere. Du trænger ikke gentage hver regel i hovedet. Du ser dem ved læsning igen og igen. Ved læsning lærer du også, hvordan sætninger bygges. Nogle sætninger er korte, nogle er længere. Du genkender, hvor verbet står. Du mærker, hvordan ordene passer sammen. Hvis du læser mange tekster, bliver følelsen din for grammatik stærk. Du trænger tænke mindre, når du snakker eller skriver. Reglerne er allerede lagret i hovedet dit. Læsning hjælper dig også med præpositioner. Disse ordene er ofte vanskelige, men i historier ser du dem altid i rigtig sammenhæng. Du læser for eksempel i huset eller på bordet. Slik lærer du formene rigtig uden lange tabeller. Derfor er læsning en enkel og naturlig måde at lære grammatik på. Du trænger ikke frygte fejl. Med hver tekst lærer du mere. Grammatikken din bliver klarere. Sætningene dine bliver korrekte. Og det bedste, du lærer grammatik uden at det føles som arbejde. Læsning giver dig idéer for din egen skrivning. Når du læser mye, ser du, hvordan andre mennesker skriver tankene sine. Du ser, hvilke ord de bruger, og hvordan de bygger sætninger. Hjernen, din lærer disse eksemplerne. Senere kan du bruge dem i din egen tekst. Slik bliver det lettere for dig at skrive ned tankene dine. Ofte er det vanskeligt at finde den første sætning. Men hvis du har læst mye, kommer idéerne raskere. Du husker ord og vendinger, du har læst. Så kan du lægge dem ind i din egen tekst.
Læsning viser dig også forskellige temaer. I en krim lærer du at skabe spænding. I en kærlighedshistorie ser du, hvordan man beskriver følelser. I en rejsebeskrivelse læser du, hvordan man beskriver steder og mennesker. Alt dette giver dig idéer til dine egne tekster. Du kan prøve at forandre stilen din. Når du læser mange tekster, vokser ordforrådet dit. Med flere ord kan du udtrykke tankene dine klarere. Tekstene dine bliver mere farverige og interessante. Læsning hjælper dig også at finde en god struktur. Du genkender, hvordan historier starter, fortsætter og afsluttes. Slik lærer du at planlægge egne tekster. Læsning giver dig altså ikke bare nye ord, men også billeder, idéer og eksempler. Det viser dig, hvordan andre skriver og gør skrivningen din stærkere. Jo mere du læser, jo lettere bliver din egen tekst. Men ved du hvad, som er endda bedre? Læsning gør dig tryggere, når du snakker. Hvis du læser mange tekster, ser du ord og sætninger igen og igen. Hjernen din husker disse mønstrene automatisk. Senere, når du snakker, kommer de rigtige ordene raskere. Du trænger ikke vurdere længe, hvilken form eller hvilket ord passer. Gennem læsning får du et større ordforråd, og med flere ord kan du snakke bedre. Du kan udtrykke tankene dine klarere og finde passende ord for mange situationer. Når du læser, hører du sproget i hovedet dit. Du ser, hvordan sætninger lyder og hvordan man kobler ordene. På den måde øver du også på at finde rigtig rytme. Når du snakker, husker du disse strukturerne. Du kan bruge dem uden mye tænking. Læsning viser dig også udtryk og faste vendinger. Disse hjælper dig at snakke mere naturligt. Når du kender slike vendinger, høres du mere flyttende og sikker ud. I tillæg gør læsning dig modigere. Du ved, at du kender mange ord. Denne følelsen giver dig selvtillid, når du snakker. Jo mere du læser, jo lettere bliver samtalen med andre. Du er mere afslappet, fordi du allerede har mange ord og sætninger i hovedet. Læsning er altså en stille træning for at snakke godt. Læsning driver læringen din fremover stærkere end noget andet. Hvis du vil vokse, er det ingen vej udenom læsning. Læsning giver dig ord, grammatik og mange eksempler. Hjernen din absorberer alt, selv om du ikke mærker det med en gang. Hver gang du læser en tekst, øver du ubevidst. Du ser, hvordan ord passer sammen og hvordan man bygger sætninger. Det hjælper dig, når du snakker, skriver og forstår. Andre metoder er også nyttige. Du kan gøre øvelser, lytte til tekster eller snakke med folk. Men læsning giver dig mere, fordi du får mye information på kort tid. I en eneste bog kan du se tusindvis af ord. Du genkender regler direkte i teksten, uden tørre tabeller. Hjernen din lagrer dem gennem repetition. Læsning viser dig også, hvordan sproget høres ud i ægte situationer. Historier, aviser eller blogger giver dig sproget slik det virkelig bruges. Du lærer ikke bare ordene, men også rigtig tone. Slik høres norsk ud mere naturligt. En anden fordel er, at du kan læse hvor som helst. Du trænger ingen lærer, ingen kurs og ingen partner. Du kan selv bestemme når om hvor længe du læser. Det gør dig uafhængig. Med hver side vokser kundskaben din. Hvis du læser regelmæssigt, vil du mærke, at andre ting bliver lettere. Grammatikøvelser giver mere mening, fordi du allerede kender reglerne.
Samtaler bliver lettere, fordi du har ord i hovedet dit. Skriving bliver enklere, fordi du kender mange eksempler. Derfor er læsning den stærkeste drivkraften for din læring. Det findes ingen raskere måte. Med hver bog vokser norsken din. Med hver historie bliver du sikrere. Læsning er din nøgkel til virkelig at komme videre. At gøre successer synlige er vældig vigtigt, når man lærer. Når du ser dine fremskridt, forbliver du motiveret. Tal hjælper dig at forstå værdien af læsning. Tænk dig, at du læser bare 10 sider hver dag. Det er ikke mye tid, kanskje 20 minutter. Men i løbet af et år er det over 3000 sider. Samtidig lærer du mere end 3000 nye ord. Det er en stor succes, som du har opnået selv. Slik tal viser dig klart, hvert lille skridt tæller. Læsning giver dig ikke bare kundskab, men også en stærk følelse af, at du kommer videre. Tak for, at du tog dig tid til at snakke med mig om læsning. Jeg synes, det er fantastisk, at du har været nysgerrig og ønsket at vide, hvorfor læsning er så vigtig. Husk, hver side tæller, hvert nye ord bringer dig lidt videre. Det trænger ikke være perfekt. Det vigtigste er, at du fortsætter. Ikke stress, men se læsning som noget vakkert og spændende. Jeg håber, du nu har lyst til at bare starte. Lykke til på vejen din, og tak for, at jeg fik følge dig på den.